Hej og velkommen til vloggen for uge 24. Det betyder også nu her, at nu er jeg helt opdateret og med, og ikke bagud med nogle uger. Og det er virkelig en sensation. Det har holdt hårdt, men sådan er det bare en travl hverdag. Jeg håber, I har båret over med mig, og stadigvæk synes, det har været hyggeligt at følge med i, hvad det er, jeg får tiden til at gå med, selvom at videoerne kommer op lidt på bagkant. De her sommeraftener, hvor solen skinner, og himlen er så flot, vi har de smukkeste solnedgange i øjeblikket, det synes jeg bare er helt magisk. Jeg går op og tjekker til hestene hver aften omkring ved en 9:30-10-tiden. Og så her den anden dag, der var den her fine regnbue, og så jeg kunne slet ikke lade være med at tage billeder af nogle af hestene. Dem, der lige kom hen og sagde hej og tjekkede ind, så fik de altså lige taget et billede med regnbuen som baggrund, fordi jeg synes simpelthen, at det var så lækkert vejr, og det var så smukt, og den røde farve fra aftenhimlen, det gjorde det bare helt fantastisk flot. Så jeg håber, I har nyt at se med på billederne, og så prøv at gå ud til jeres heste her om aftenen og nyde den her solnedgang sammen med dem. Det kan altså noget helt specielt. Følgetid i øjeblikket, men det betyder også, at rigtig mange af vores heste, de har fødselsdag. Og her der er det Castella, hun bliver 8 år i år, og Liva, hun har part på Castella og har hende et par gange om ugen. Så hun var så sød at komme ud her på hendes 8-års fødselsdag og fejre hende med hjemmelavet hestegodbidder og kage og gulerødder, sådan så Castella, hun kunne blive fejret på behørig vis nu her på hendes fødselsdag. Det synes jeg er super hyggeligt, når pigerne gør det. Nu er vi nået dertil i Alonsos træning, hvor Josefine her for første gang prøver at ride ham med på hold for at se, hvordan han tager det. Og det har han simpelthen bare klaret i stiv hår. Det er simpelthen så flot et stykke arbejde, Josefine hun har lagt i ham, og jeg er helt sikker på, at han nok så bliver en helt fantastisk rytterskolehest, når han begynder at indgå i rytterskolen her efter sommerferien. Lang tid siden jeg har fået lavet noget sandwork, og det er egentlig bare fordi, at det er røget lidt ud af glemmebogen, og der har været så mange andre ting. Sandwork er det samme, som nogen kender som nosework til hunde. Det her med, at hestene de skal bruge deres lugtesans til at finde frem til noget. Så det er det, jeg prøver at gøre her med Duffy. Og I kan se her, der har jeg lagt sådan en klud, og så har jeg, hvis I kan se ned i sandet, så har jeg trådt et fodspor hen til en lille pose med godbidder i og gulerødder, som er sådan et net i, så hestene de kan lugte godbidderne og gulerødderne. Men som I også kan se her, så har jeg lavet en 2-3 fodspor og sådan trådt det tæt op ad hinanden. Og det var faktisk for svært, så når I lige om lidt ser videoen af Duffy, der skal lave sit første sandwork i lang tid, så vil I også se, at jeg har rykket kluden tættere på målet, det han skal finde, fordi at det simpelthen var for svært for ham. Se her, kluden ligger meget tættere på den ting, han skal finde, som nu her er godbidder og gulerødder. Og han kunne godt klare den lange distance før. Det kan han så ikke nu, fordi det er så lang tid siden, jeg har fået det trænet. Så nu er det bare med at øge sværhedsgraden stille og roligt, og så er jeg sikker på, at han nok hurtigt skal fange ideen igen. Næste fødselar, vi har, det er Spotty, en af vores rytterskoleheste, og hun bliver 24 år i år. Hun er vores ældste rytterskolehest, men hun er stadigvæk brugt i rytterskolen mest på trækholdene og så lidt på basisholdene. Og det klarer hun bare stadig super godt, og hun er glad og fremadgående, og der er ikke noget at mærke på hende, hun er 24. Så lige så lang tid hun er glad og tilfreds med at være rytterskolehest, så får hun lov til at blive ved med det. Han har også begyndt i den her uge at være med på et rytterskolehold for første gang. Her er det Anna, min hestemanager-elev, der rider ham. Det er så ikke så forskelligt fra det, han plejer at gå med Emma, fordi de kun lige er 2 den her dag. Men det er bare for, nu prøver han også lidt en anden rytter, og det siger han heller ikke noget til at klare det rigtig fint. Det er jo blevet sommer, og græsset vokser, og planterne vokser. Og som I kan se her, så har vi fundet nogle bjørneklør, og dem skal man altså være super meget over, fordi at de giver den her saft, hvor man får blære, og det kan hesten også få på mulen, så derfor er det vigtigt at få fjernet dem fra foldene, ligesom vild pastinak og engebrændbær. Så det bruger vi også en del tid på her i sommermåneder, at fjerne giftige planter fra foldene, men det er super godt givet ud, for hellere at få fjernet dem, end at vi får nogle syge heste. Lørdag havde Rytterforeningen arbejdsdag oppe i skoven. Vi bor 2 kilometer væk fra Gulddyseskoven, så det er rigtig lækkert, at vi kan køre derop og ride en tur i skoven. Så der får I bare lige et par stemningsbilleder fra skoven, fordi den er så fin i øjeblikket.
Og så har jeg jo som sædvanligt, skulle jeg til at sige efterhånden, været en tur ud at ride med Lukas helt alene ud i naturen og se lidt forskellige ting, og han klarer det bare simpelthen så godt. Han er virkelig en guttermand, og han er blevet glad og fremadgående og ørerne fremme, og det hele er simpelthen bare en fest. Så I får også lige et par glade smil her fra Lukas på falderebet. Aften blev afsluttet lidt brat og lidt chokerende faktisk, fordi at søde Riva, som I ser her, hun var inde og skulle være selskab til en af de andre heste, der skulle gastroskoperes. Og så siger Allan ligesom til mig om aftenen, Riva er gået ud på staldgangen, og jeg tager ligesom en sko på og løber over i stallen. Og så er hun jo rigtig nok ude på staldgangen, men kun med halvdelen af kroppen. Så måtte lige ringe til Rivas ejer og sige, at hun skulle komme. Og så fik vi så Riva ud af boksen, og alt gik godt, og hun har kun fået et par overfladiske hudafskrabninger. Og så kommer dyrlægen i morgen og kigger til hende. Men heldigvis ikke noget alvorligt, og vi slap med skræk, men det var en høj puls at slutte ugen af på. Jeg håber, du har nydt at se med som altid. Jeg vil blive rigtig glad, hvis du går ind og liker videoen. Det gør en kæmpe forskel for mig. Og så abonner, hvis du har en YouTube-kanal. Så tryk subscribe, sådan så at du får besked lige så snart der er nyt. Og så vil jeg også rigtig gerne høre fra dig, hvis det er, at du har nogle idéer eller nogle ønsker til, hvad du godt kunne tænke dig at se. Så kan jeg blive klogere på, hvad det er, I synes er spændende. Og så kan vi se, om vi kan få noget mere af det. Og indtil da, så høres vi ved. Så må I have det så godt så længe. Hej.